I dag har vi lavet tre rum til Morten Mønster, og han skal simpelthen vælge, hvilken vej han vil gå. Den ene vej er mega, mega svær, og den anden vej er mega nem. Og til allersidst i den her video, så er der en mega svær boss, og jeg tror, han får et ret stort chok, lige så snart han ser den. Det bliver mega sjovt det her, så I skal virkelig glæde jer til slut i den her video. Men inden vi lige starter, så vil jeg lige sige, at på torsdag den 25. august kl. 15.00, der launcher de helt nye Junix Musemotter. Den her Junix Musemotter har altså været undervejs i over et år, og den har faktisk ligget ude i butikken i Geek i noget tid, og der er ret mange, der har spurgt ind til, hvornår man kan få den. Og det er simpelthen den 25. august, man kan få den. Jeg launcher den altså på en livestream, så jeg håber virkelig meget på at se så mange af jer som muligt til den her launch. Det er et virkelig fed musemotte, og man kan altså også få den med autograf. Som I kan se, så sidder vi altså lige nu i studiet. Og nede foran mig, så er der en masse af de her musemotter. Og undervejs på livestream kommer jeg altså til at skrive autograferne på dem, som der ligesom ligger her foran mig. Så venner, skriv det i kalenderen, ligesom sagt den 25. august kl. 15.00, at de launcher. Jeg håber, vi ses på stream, og lad os så komme i gang med den her video. Halløj, Morten. Jamen, hej med dig. Morten, ved du, hvor vi står henne lige nu? Vi står tydeligvis inde i en stue, ligner det, synes ja. Jeg. Velkommen ja. Til min stue. Jeg har to sofaer og to lamper og to borde, det er det. Ja, altså sådan, jeg kan ikke lide din stil, Judik. Hvad? Jeg synes, den er lidt grim, men du ved, ej. Sådan er det jo bare nogle gange, når det er med dig. Det var totalt tavle. Prøv at se, jeg har ovenikøbet pimpet det op med et skilt. Det er sådan et velkomstskilt til dig. Det kan jeg selvfølgelig godt lide. Ja, men Morten, jeg har lavet... For mange smiley'er. Ej, der er en der, og så er der... Ej, to der er altså ikke for mange. 10 okay. Det er for mange, hvis man... Jeg kan godt sætte 10. Ej, den er nok ikke plads til. Det er bare sådan meget en mortekst, det der, føler jeg. Men okay, fint nok. Okay, det var bare totalt savligt sagt, det der. Ej. Nå. Nå. Men altså, for... Judix... Ja. Ja. Morten, du skal jo ligesom sige, hvad jeg laver ja, her i din ja, okay. Stue. Morten, det du skal, det er, at jeg har lavet nogle forskellige rum til dig. Og du skal simpelthen bare vælge dør 1 eller dør 2. Og så må vi se, hvordan det går med dig, hvis du, ja, om du overlever og sådan noget, ikke? Men kan du ikke... Hvad er der inde bag rummene der? Er det jamen, sådan noget, det tør jeg ikke sige. Altså, det må du finde ud af. Jeg kan i hvert fald sige, at der, det har noget med den ting at gøre sådan op i toppen af skærmen, som du kan se måske lidt... ja. Hvad? Nej, altså, ikke sådan op... Vedder? Altså, ja, vedder. Ved du, hvad det er? Er det sådan dyr, eller hvad? Ja, det kan man godt kalde det, tror jeg. Det er lidt en form for dyr. Men det... Altså, alting er vel dyr, hvis man... hvis man... Det er faktisk rigtigt. Nok, det er ligesom eller... os mennesker, vi er også dyr. Jamen, det er faktisk rigtigt, så det kunne faktisk være, at det bare var et menneske. Og nogle mennesker ligner mere dyr end andre. Og her, der tænker jeg sådan lidt på en, der hedder David. Altså, jeg synes sådan lidt, at du ligner lidt et... Nå, men du skal vælge en dør. Ja. Yes. Okay. Så det bliver spændende. Hvad... Okay, du har bare ingen idé om, hvad der er derinde. Altså, men hvad er dit... Hvad? Du har slet ikke vist det sejeste her. Det sejeste? Men det er jo fordi, at du har inviteret mig ind i den her mod. Du ved, det er sådan et mod-spil. Jeg aner ja. Ikke ting om det. Men jeg har aldrig nogensinde spillet sådan noget mod noget før. Og jeg har fundet ud af, at man åbenbart kan sidde ned. Ja, man kan sidde ned. Det er da ret smart, så, er det ikke det? Jeg synes faktisk, det er virkelig fedt. Ja. Det så man kan jeg sidde... Lige. Jeg ved ikke, tror man kan tænde ja. Lampen? Jeg kan så ikke finde noget at rejse mig op igen, åbenbart. Bare crouch. Hvad er det? Sådan crouch? Her. Det forstår jeg ikke. Nå, no, okay. Yes. Det er dog ret dårligt lavet, at man ikke kan tænde lampen. Jamen ikke? Nej, man kan ikke engang tænde lampen. Eller det kan godt være, man kan det egentlig. Man det kan bare ikke se noget på grund af... Gør den? Jo, den gør. Ja, den gør sgu. Mener du det? Ej, hvor er det en crazy mod, det her? Hvordan kan du se den til dig? Jeg kan slet ikke se noget. Jamen, det er fordi, at jeg har en virkelig god computerskærm. Nå, ja. Okay. Ja, det giver mening. Okay, så jeg har bare en dårlig skærm. Ja, det handler om at investere i det vigtige ting, Julius. Jamen, det er rigtigt nok. Jeg har en ret dårlig skærm. Det kan sagtens være derfor. Men ja. Morten, er du klar til at vælge en dør? Ja, det er jeg. Okay. Ja, og, okay, jeg skal lige give en lille teaser. I slutningen af det her rum, eller det, sådan det sidste rum, det er sådan ret svært. Ja. Så det skal du glæde dig til. Nå, vælg en dør. Ej, hvis du har lavet sådan et escape room, ikke? Det gider jeg simpelthen ikke lige. Ja, nej, det har jeg ikke. Det er simpelthen for tidligt om dagen, det her til mig. Det har jeg slet ikke. Det for tidligt okay. Om dagen? Klokken er sådan 14. Ja. Helt seriøst. Hvornår, okay, hvad er det rette tidspunkt at tage et escape room på? Er du næsten lige stået op? Okay. Nå, okay, værsgo, så vi har dør 1, okay, og herinde, der har du sikkert lavet noget mega nederen. Og så har vi dør 2, og der er der sikkert også noget mega nederen. Okay, yeah. Det er lidt svære muligheder, du giver mig her. Yeah. Jeg tror, jeg tager dør 1. Åh, du skulle lige til at vælge toren.
Ja, det er fordi, jeg kunne mærke på dig, at du vil have, at jeg skulle tage toren. Okay. Er vi enige om, at hvad ender om bag den her dør her? Ja. Så hjælper du mig? Ja, jeg kigger på. Hvad? Nej, du hjælper mig sgu da. Okay, jeg hjælper dig lidt. Jo, det kan vi godt sige. Så, nu har du valgt den. Nu skal du gå derind. Ej, den er på vand. Så. Vær så god. Hvad er det her? Det er en parkour. Et forsøg på at bygge et dirt hus, eller hvad? Nej. Det her, det er en parkourbane, som er mega svær. Hvorfor er det lavet af jord, der er fyldt med orme her? Hvad? Nej, men det var sådan, at det var sådan lidt blødere for tæerne, hvis du sådan, sådan lander hårdt. Oh, ja. Jeg har faktisk virkelig startet tæer, så det er godt. Det er dejligt. Ja, det er det. Husk at tage skoene af, så. Okay. Eller, ja. Nu hopper jeg op. Jeg spiser lige en fisk, inden jeg gør det. Det er en god idé. Okay, jeg håber bare at spise nok. Så nu kommer jeg. Er vi klar? Ja, vi er klar. Jeg er så dårlig til sådan noget. Okay, skal jeg måske sige, at der ikke er nogen checkpoints i den her? Og du faktisk har valgt den sværeste af parkourbanerne. Ej, er der flere? Altså, der var dør 1, og der var dør 2. Og det her, det er den sværeste af dem. Okay, lad lige være med at snakke så meget lige okay, nu. Okay. Jeg er faktisk virkelig god lige nu. Det er fuld koncentration. Okay. Det går. Ej, jeg gider virkelig ikke falde ned lige nu. Jeg gider virkelig. Ej, det vil virkelig være nederen. Du klarede den! Og det var den sværeste, Morten! Det var næsten first try, det der jo. What? Okay, du har vildt godt lavet det der. Okay, nu er det videre til næste. Okay, det er herinde. Ja, det er... Det er bare... Huh? Hvad sker der? Okay, vent lige lidt. Sådan! Yes! Hvad? Ja, ikke noget. Bare den her vej. Jamen, hvorfor hørte jeg fyrværkeri? Det var ikke fyrværkeri. Det er bare den der wither der. Den kan eksplodere. Men det skal du ikke tænke på. Kom. Hvad? Okay. Se! Flere døre. Ej. Du nærmer dig den der wither der. Ja. Okay, så er det så... Okay. Men du sagde, at den der parkourbane var mega svær, og den var mega nem, så det kan jo kun blive virkelig nemt fra nu af. Nej, det bliver sværere og sværere. Gør det? Ja, og det sidste, det bliver rigtig, rigtig svært. Okay, ved du hvad? Jeg tror, at vi er på dør 1 nu. Igen. Oh. Nej, jeg kører lava! Hvorfor kører jeg lava? Jeg gider ikke derind! Ja, nej, der er ikke noget lava. Det er der overhovedet ikke. Er det min mave, der rumler, eller er det bare lava? Nej, jeg tror, det kan kun være din mave. Okay, nu har du valgt den. Så. Ikke lavaen. Prøv at se, hvad du kunne have valgt den. Det er så... Ja. Okay, det ligner også noget, jeg gider, det der. Ja. Puha. Men den her... jeg tror faktisk, de er lige slemme, dem her. Men det, du skal, det er, at du skal hele vejen herop, hvor jeg står nu. Men hvorfor kan du flyve? Jamen, det er, fordi jeg snyder. Jeg vil også lige. Nej, du må ikke... Ej! Morten, okay. Jeg tror faktisk godt, du kan... Eller mener ikke noget. Nå, hvad hedder det? Du skal prøve at komme derop med de ting, som du har her. Med min lille hjerne. Okay. Det bliver meget svært, det her. Okay, kan jeg hakke det her? Ja. Okay, du må hakke alt andet end de der sea lanterns. Altså sådan hele sådan væggen rundt om. Okay, jeg går heller, fra... Nej, du må heller ikke hakke glasset. Ja. Okay, det skal jeg nok være med. Okay, så jeg skal derop på en eller anden måde. Ja. Og hvad ligger der i kisten her? Der ligger træ, okay? Det er jo... Altså nu... Jeg ved godt, du har lavet den virkelig nemt, det her. Det her er det virkelig nemt. Ja. Altså enten så tænker jeg virkelig dumt, eller så er det her genialt. Nu prøver jeg bare. Ja. Du kan da ikke mene, at den er så nem. Er det? Jo, altså, jeg tror måske, jeg har lavet en lille fejl. Men meningen... Okay, det er fordi, jeg havde glemt, at den der træting der, det var også en blok, som man kunne lave op til. Nå, i hvert fald... nej. Det er virkelig nemt. Ja, okay. Okay, jeg forklarer lige, hvad man skulle sådan have gjort. Men det her, det kunne man også gøre. Du har vundet, så bare rolig, jeg fjerner det. Nå, meningen var, at jeg havde sat den der træting, og den skulle du lave om til sticks. Og så skulle du tage det her ironsmid ind i den her ovn her. Og så kunne du smelte det. Og så kunne du lave det om til en iron pickaxe, og så kunne du mine den blok herop, og så kunne du komme op med alle dine blocks herover. Men altså, det her virker også. Ja, jeg er godt nok glad for, at jeg ikke gjorde det der. Ja, det her er da godt meget hurtigt. Det kan jeg godt forstå. Nå, du klarer den alligevel, så det er sådan ret godt gået. Okay. Nå, oh my god, big brain I have. Oh my god, I'm so clever. Du tænkte faktisk lige 200 IQ. Jeg var dum. Det var mig, der var dum den der gang. Nå, jamen, det her det er så de sidste døre. Så der skal du altså vælge den du helst vil. Der skal du altså vælge den dør, der er nummer den. Okay, ja, den dør, der er nummer den, ja. Altså, nu har jeg valgt dør 1 vildt mange gange. Altså, sådan alt for mange gange, ikke? Ja. Og nu laver du sikkert, nu er der sikkert sådan noget trick, du ved. Fordi dem, jeg lige har været igennem, de har været virkelig nemme. Altså, sådan alt for nemme for mig.
Jeg tror bare, okay. Enten er jeg bare virkelig god til Minecraft, eller så er det bare virkelig nemt. Altså, Og jeg gætter på det sidste. Så jeg tænker, at vi tager dør 2. Vi tager dør 2 nu. Okay, dør nummer 2. Det her, det bliver sjovt. Du har valgt nu, så du kan i hvert fald ikke gå sådan den anden vej. Er det Wither, der er der nu? Det gider jeg simpelthen. Jeg siger ikke noget. Der er noget nede bag den dør der. I hvert fald. Jeg lister lige her. Tror jeg. Vent lige lidt. Jeg tjekker lige hurtigt, om den stadig er der. Det håber jeg virkelig, den er. Okay. Yes. Jo, den er der. Yes. Hvad er der? Du kan bare... Jamen, ikke noget. Sådan. Du kommer bare her. Hej. Please, hvad er en hest? Oh my god. En hest? Hvad er det her? Tag disse ting. Ej, en regnbuekist. Oh my god. Yeah. LGBT plus. Ja, yeah. Ja. Oh. Okay. Sådan. Godt. Jamen, jeg siger held og lykke nu. I hvert fald. Det der glimmertøj på her. Okay. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Godt, jeg har min fisk med. Jeg elsker det. Okay, det er faktisk ret godt, du har det, tror jeg. Nå, men jeg tror, jeg skal ud i kamp nu, kan jeg høre. For jeg synes, jeg kan høre alle mulige mærkelige dyr. Det kan være det kæmpe monster derinde. Godt kan lide fisk. Men mere siger jeg ikke. Held og lykke. Hvad var det? Nej, det var bare mig. Det var bare en lille venlig skub. Hvorfor er det så mørkt? Held og lykke, Morten. Der er også en creeper der. Okay, klarer du den, Morten? Oj, hold da op. Ja, den er lidt ulækker. Det er held og lykke. Så, oj. Jeg må lide. Hvad? Okay, han kan ikke nå mig her. Morten, du skal jo slå den ihjel. Du kan se livene oppe i venstre hjørne. Oj, den kan komme igennem. Hvad? Okay, det vidste jeg ikke engang. Morten! ja, klarer du den? Dør du? Hvad? Altså... Slå mig! Altså, Morten, prøv ind i boksen igen. Jeg tror, du har mere plads der. Okay, du har nok ret. Ja, sådan. Okay, du klarer den faktisk. Du er halvvejs med den, er du ikke det? Jeg skal lige spise et æble, kan jeg mærke. Vent, kan den ikke komme igennem døren her? Ej, jeg hjælper den altså lige. Sådan. Ej, det må sgu ikke hjælpe den. Jeg hjælper den bare. Du sagde, jeg skulle hjælpe. Hvad er det overhovedet? Jamen, det er en mutant... Er det en trold? Det er en mutantparasit, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men du klarer den, gør du ikke? Hvordan har du fået dig ind i Minecraft? Det er ikke mig. Morten! Det er overhovedet ikke mig, det her. Tror du, du klarer den? Hvorfor angriber han dig ikke? Okay, det gør han også. Jeg kan jo ikke se ham. Altså, sådan, jeg slår jo bare. Du er ikke ved at dø, er du det? nej, bare rolig. Okay. Jeg tror, jeg har styr på det. Har du styr på det? Jeg kan ikke se ham. Hvorfor? Kan du ikke se ham? Nej, jeg kan ikke se ham. Nå, der er for mørkt han. Jeg hjælper dig. Kan du se noget? Ja. Meget lidt. Hvorfor kan jeg ikke nu må jeg godt lige snart. Okay, kan du ikke bare lige komme væk? Sådan. Jeg hjælper dig lige her. Værsgo. Du har jo ikke gjort noget som helst. Kan du ikke se noget? Nå, nu kan jeg. Okay. Ja. Okay, den er faktisk lige ved at dø, tror jeg. Er du klar? Eller hvad? Oh, du fik den! Morten, du klarede det! Du klarede mit escape, eller min dør. Oh my god. Oh my god, jeg går. Hold da op. Jeg kan ingenting høre. Det lapper. Ja, det lapper sindssygt meget. Sådan. Morten, du klarede den! Ja. Okay. Ej, hvor var du god. Jeg fik en hjerte, tror jeg. Er det en hjerte? Nå, det kan godt være. Fik du den? Ja. Hvad er det? Ah, okay. Tusind tak for... Skal jeg spise den? Ja. Ej, altså, det kan jeg jo ikke. I den nymoderne tid spiser man altså også tyren også. Så kan man altså også godt spise lidt her monsterhjerte. Ej, det har jeg godt nok aldrig spist. Har du spist det? Nej, hvorfor tror du det? Du sagde i nyere tid. Så er det sådan noget, man gør, eller hvad? Ja, det er der nogle mennesker, der godt kan lide. Nok om det! Nok om det. Tak fordi I så med alle sammen. Det var mega fedt. Og husk også at tjekke Morten ud. Der er link i beskrivelsen. Og imens vi lige laver en auto, så held og lykke, Morten. Nej! Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Tjek Morten ud. Hej!